My name is Helge Fisker, and I'm a national team coach of the senior men. And my role is on the senior men to organize the team and to make sure that everything is fine during our training sessions. And of course, in competition situation, I'm also coaching there. The structure is that we in springtime have competitions. We have in the end of April and May, we have a first and second round. And after first round, you bring the half of the points to the second round, having a federation finals. And then the first four teams at this competition that will qualify for the national competition championship. This time we had like in the November, or it was in December, we had like an open invitation for all seniors, and we have a pickup weekend. So all who got the level or would like to try the pickup, they were there, and then we made like a big women's team and a big men's team. And then during the springtime, we have got one training, and now we got our second training. And after this weekend, we will pick out members for the men's team and the senior mix team. It's different qualities on senior mixed and men's team, but of course we need the high level in both tumbling and trampoline, and we need the high level in the rhythmical part too, especially on the element focus that we have. But we also need to have gymnasts being able to train well and to compete well and have a good balance in doing that. We have a good cooperation with the clubs and good cooperation with the coaches of the clubs. So we communicate well, and we're gonna work with some of the similar things that they do in the club. So it's a good cooperation, like a win-win situation. So that's very important that it is like that. So TeamGym is a team gymnastic art where you compete in trampet and tumbling and rhythmical. And there's a very nice atmosphere when we have our competitions, and the guys, they like the team spirit, good experience, but I also like to have the competition situation and fight, and the adrenaline is pumping when you are doing your stuff and handling the big skills. Gymnastics is popular in Denmark, and we have been used to do a lot of group gymnastics, and we are very free in Denmark to do many kinds of gymnastics, and we have awesome coaches and very nice facilities like you can see here. So, and then we also, now we train on a boarding school, and that's also an important part that we can make a good situation for the gymnast no matter what age and situation they're in. In the competition period of the clubs, we have very few sessions together, but after the competition period, we're gonna meet now and gonna make sure they pass the summer period very well, having a training camp, and then we're gonna intensive our training sessions every second week we're gonna meet. We have like a longer training camp to make sure they have passed their summer period well. And then of course we have some short, intense weekends, and then we have a test competition, and then we are ready. I think it's important for us and the gymnasts having some kind out there that you can look ahead for, kind of a motivation. I think it's very good for the development of TeamGym that we have a very big event at that time, and also to spread out the good experience and word about TeamGym. So it'll be really nice to get it back to Denmark and make the best European Championship. I think it's very important that we're not only having this popularity in the Northern Europe, it's very important that we spread it out. And I'm sure that what we're doing is really cool, but we need to make sure that we can develop, and the only way is to spread out the good work coming out where people are and they can see and feel how the atmosphere is and see the level of a very skilled gymnast. I think it's a very nice thought. I'm also think it's a big challenge for the kind of culture we have right now, and we need to look ahead and see how we organize, when do we have our club competitions, and when do we still keep our Nordic championship. So it's going to be a lot of pressure on our gymnasts and clubs, and we're going to see how we can handle that
perspective, but definitely a nice thing, but also a big challenge to handle in the best way, to make sure that they still continue doing gymnastics and think it's nice. It's gonna be a balance. Yeah. Make some noise for Danmark! Jeg hedder Mikkel, jeg er 25 år gammel. Jeg studerer til at blive lærer. Jeg har gået til gymnastik hele mit liv og begyndt til TeamGym i en alder af 20, tror jeg. Og ja, vundet en del forskellige mesterskaber, både nationalt og internationalt. Mit navn det er Kristoffer. Jeg er 26 år gammel og har gået til TeamGym siden jeg var 15 måske. Gået i Gellerup de sidste 17 år måske. Og så har jeg også været med til at vinde både DM og NM sammen med Mikkel og EM en gang. Jeg begyndte TeamGym, fordi jeg havde en masse kammerater fra en gammel skole, jeg havde gået på, der snakkede om at gå til denne her sportsgren. Og vi blev nødt til at køre ret langt i bil til og fra træning, og det bed mig bare. Og det var nok det sociale, der fik mig til at blive, og så fik man udviklet sig ret meget ved at begynde i denne her klub, og så er jeg fortsat der. Jeg tror, jeg startede, fordi det var allerede til som opvisningshold, og så prøvede de at starte konkurrence op, og på efterskolen lavede de også konkurrence, så kom tilbage igen til Gellerup, og så fortsatte det egentlig også bare med TeamGym derfra. TeamGym det består af tre discipliner, og det ene er minitrampolin og banespring, og så en rytmesag. Og i både trampolin og bane, der er der tre omgange, hvor den første omgang, det skal alle lave det samme spring, og så de to andre, de er lidt mere frit. Og i rytmeserien, der er der 12 til der er 10 mand på gulvet. Og så skal man lave en serie på mellem 2 og 3 minutter, som er ens. Hvor der så indgår nogle forskellige krav af momenter eller forskellige ting. Jeg tror, jeg er bedst til at springe trampolin, men jeg kan bedst lide at springe bane. Jeg synes, der er lidt flere muligheder for at udvikle sig. Der er lidt flere kombinationer, man kan lave på banen, og det synes jeg er fedt at arbejde med. Ja, jeg tror, at mit er banespring, der er min favorit, og nok også der er bedst. Jeg har også gået til powertumbling ved siden af at gå til TeamGym, så det er klart banespring. Jeg synes, det er fedt at komme ud i et større Europa end Norden, hvor TeamGym jo nok har bredt sig ud. Og nok er mest kendt, så synes jeg, det er fedt, at det spreder sig ud, og vi kan se andres take på TeamGym, hvad det er for dem. Og jeg synes, det er sejt, at det breder sig så meget lige nu, og det giver rigtig meget til en selv at se, hvad den her gymnastik kan gøre for andre nationer end bare vores egne, som er vant til det. Og så se, hvad de har at byde på, i stedet for vores eget. Og så, man kan mærke, at der er en stor ære i de andre nationer ved at få lov til at hoste de her forskellige events. Vi kender ham her, Vasco. Vi har lavet sådan en international camp i Helsinge med præsidenten for det portugisiske TeamGym. Og han virker til at være utrolig stolt af at få lov til at arbejde med det her, og han glæder sig helt vildt. Så vi kender også lidt til de personer, der står bag det. Og de virker meget, meget begejstrede for det. Så det betyder meget for os også. Vi går begge to i Gellerup Sønder og træner i Herning i Jylland. Vi træner nok mest normalt 2 gange i ugen egentlig. To og en halv time. Og så er der en gang imellem har vi noget så weekendtræning ved siden af, hvor vi så er de, hvor vi har fokus på vores rytmeserie. Så har vi en lille smule fysisk ved siden af. Ja. Vi går begge to også på et opvisningshold ved siden af, så vi har også ekstra springtræning og sådan noget ved siden af, hvor vi også selvfølgelig også laver rytme og sådan noget, men TeamGym er egentlig kun 2 gange om ugen sådan med springtræning, og så opvisningsgymnastikken en gang om ugen ved siden af. Ja.
Ja, det varierer jo meget i forhold til sæsonen. Altså, hvornår vi er oppe og hvornår vi er nede. De plejer at blive lukket ned, de ja, landsholdene, når vi er uden for landsholdets sæson. Og så genåbner de op inden, og så mødes vi i starten sådan en gang i måneden. Og så går vi, når vi kommer tættere og tættere på, så ofte og ofte, måske hver anden uge, en uge til sidst. Så mellemrum flest weekender, men vi har også nogle ugentlige træninger i ferier. Så vi har haft en udtagelsestræning, hvor man meldte sig til, hvis man var interesseret i at komme på. Og så ellers herover det danske mesterskab har de så kontaktet, eller ja, de har set alle konkurrencerne og så taget kontakt, hvis der lige var nogle ekstra, de synes måske havde potentiale til at komme på landsholdet. Og så har vi ja, den samling, vi har gang med i dag, hvor der så bliver udtaget i aften, og man får at vide, om man kommer på herreholdet eller på seniormix. Det, jeg kan lide ved TeamGym, det er klart sådan stemningen, der er omkring, at man går i konkurrence som et hold, og hele den følelse, der er, når man er i konkurrence fra publikum af, det er sindssyg stemning i sådan en hal, der det kommer helt op at koge. Og så man er sammen om at skulle i konkurrence, så det er ikke bare én selv, man skal tænke på, men man har lige ni andre, der skal med. Det jeg ved siden af det godt kan lide ved TeamGym, det er den her sociale del. Der er jo et helt hold, og når man arbejder med det her hold meget, så bliver man også rigtig tætte. Og i hvert fald som klub, der er vi rigtig meget sammen. Men også som landshold, der kan man hurtigt mærke, at man finder sammen, fordi man er af samme interesser, og man er sådan egentlig meget de samme personer, og identificerer sig lidt igennem det, man laver. Og så tror jeg hurtigt, man finder hinanden og møder mange nye, spændende mennesker. Det kan jeg godt lide. Det kører for sådan for at få det hele til at hænge sammen, så det kører med sådan en rimelig struktureret plan, i hvert fald for de dage, vi har træning. At man sådan skal direkte fra skole til arbejde og videre til træning. At man er nødt til at planlægge, hvornår præcis på dagen. Hvis man lige har nogle timer i løbet af dagen, hvor man har fri for et eller andet, så er det der, man måske lige skal lave sin lektie eller et eller andet, eller inden man kommer til træning af aften også. Nogle gange nogen, der får taget lidt lektier med til sådan weekendsamling og sådan et eller andet, så jeg tror, det er sådan et godt mix. Måske heller ikke altid, man når det hele lige godt. Men prøv det bedst muligt i hvert fald. Ja. Jeg tror, at som danske landsholds teamgymnaster, der tror jeg, vi står for et lidt andet pres, end mange andre lande gør. Fordi vi næsten kun har vundet, hvis ikke vi kun har vundet. Men man føler et eller andet pres, at det er krævet, at I vinder. I skal vinde det her, og det kan man godt have sådan lidt på sine skuldre. Og så når det så endelig sker, at man vinder, så har man bare den her glæde. Altså ikke kun fordi man har overlevet presset, men også bare alt det, man har arbejdet sammen om. Alt det, man har kæmpet for, og så er det bare lykkes. Så kommer man rigtig meget op at køre. Især fordi det gik rigtig, rigtig godt, synes jeg. Ja, det er altid spændende, sådan, når man er i konkurrence, man ser ikke de andre hold, så man står lidt der til sidst, har lige en eller to point sådan score for de andre discipliner, man kan se. Ellers har man jo ikke sådan rigtig noget at sammenligne med, så det der går lige der, hvor man lige står og venter på, om de sidste mange måneders arbejde, det har været det hele værd, om det lykkedes. Sådan det så gjorde det i hvert fald sidste gang der, så er det ja, så godt, som det kan være jo. Det, ja. I forhold til i 2020, når vi skal have TeamGym i København, Så tror jeg, det bliver en kæmpe stor oplevelse. Især fordi TeamGym udvikler sig helt ekstremt, og især i Danmark lige nu. Nu har du jo prøvet at være på hjemmebane og været til et EM, men jeg har aldrig prøvet et EM på hjemmebane, og jeg glæder mig helt vildt og håber på, at jeg kommer med. Fordi jeg har hørt rigtig, rigtig meget om det fra sidste gang, hvor god en stemning der var, og hele hallen den nærmest lettede. Så jeg glæder mig helt vildt, og du kan jo tale af erfaring omkring. Ja, jeg tror også, hvis man er med i der i 2020, at det bliver en sindssyg stemning også, hvor meget det sådan har udviklet sig og udbredt sig i Danmark de sidste år. Så jeg tror om 2 år igen, der tror jeg, det er blevet en sådan endnu større end der er nu. Man kan se, der sker lidt, så jeg tror, at hvis det bliver så ved med at vokse og bliver så stort, så tror jeg, det bliver mega sindssygt og kommer virkelig mange mennesker og kommer her på. Så jeg tror ikke, man kunne prøve noget federe end det i hvert fald lige nu.
Ja, et godt råd til publikum, det er nok at ja, stå op, når man får lavet sin spring og lander springende. Og til slutningen af hver disciplin, hvis publikum bliver op at stå, så tror jeg også, vi kommer op at stå. Så jeg tror, det giver dig en hel del til os, hvis publikum de klapper og hæpper og er med til at råbe ned til os. Så giver det lidt ekstra adrenalin, og så får den en ekstra ind over nakken. Ja, så et godt råd til publikum, det er, når man er færdig med at springe eller skal til at starte de forskellige discipliner, så hvis de råber og klapper, kommer op og stå, så giver det da klart noget ekstra til os. Så jo bedre stemning de kan lave deroppe, jo federe bliver det i hvert fald for ja, os eller alle de andre at være på gulvet dernede og gøre det til en stor oplevelse, helt klart. Så, ja. Jeg tror, sådan sammenholdet på holdet, det er sådan, jeg tror, vi fleste af os kender hinanden sådan ret godt. Vi har været i konkurrence i en del år sammen nu, og sådan, eller mødt hinanden til de danske mesterskaber, hvis ikke man har været på landsholdet sammen. Så jeg tror egentlig, de fleste finder ret godt sammen, hvis man har den samme humor. Altså, det virker i hvert fald til sådan, indtil videre, når vi ikke har haft så mange samlinger, men det virker i hvert fald til, at det er nogle ret sjove drenge at gå med. Så ja, den er lidt svær.